Så er det her. Ramazan Rally er landet i Tivoli Friheden. Nu er vi simpelthen klar til at lægge an til denne her omgangs ægte sæbekasse-race. Men ingen race uden kører, og det er der, du kommer ind i billedet. Hver dag, hele juli måned fra klokken 1 af, der åbner banen bag mig, og du har mulighed for at komme enten med din egen sæbekassebil og stille op i det store rallyløb, eller låne en af Ramazan Rallys biler. Og selvfølgelig, der er rig lejlighed for at bare trykke den af på banen. Men jeg synes, vi skal få gå lidt tættere ind på banen, og hvad der i virkeligheden kræver af regler. Så følg med mig. Herovre bagved, der har vi indskrivningsteltet. Det her start og mål, det er. Og det er her, man også lader sig indskrive. Vi har tre kategorier. Vi har 6-8 år, 9-12 år, og så har vi over 12 år. Men, og så som udgangspunkt, så er holdene for 2 skubber og 1 kører. Men er du nu ikke så heldig at have nogen, der gider skubbe dig, eller vil du hellere selv skubbe og mangler nogen, der kan køre, så tror jeg helt sikkert, der er mulighed for at teame op med nogle af de andre børn, der er her i Friheden på de dejlige dage i juli. Lad os gå ind i indskrivningsteltet, så kan vi også kigge lidt nærmere på bilen. Her er vi inde i indskrivningsteltet, og det er her, man reelt set melder sig til som kører i Ramazan Rally. Så når du er mødt ind i Tivoli, så kig herned forbi fra klokken 1 af, så begynder vi at line op. Og så sender vi folk afsted, som de nu kommer ind i hold. Det gælder om, det er jo selvfølgelig at køre så hurtigt som muligt på banen. Så man placeres her i start- og målområdet. Så trykker vi på knappen, startknappen. Så begynder nedtællingen, ligesom til en rigtig Formel 1 racerløb. Der er den røde lampe, den gule lampe, den grønne lampe. Og så lyder hornet, og så er det afsted. Alt hvad rammer og tøj kan holde i rallybilen. Så lad os gå ud og kigge på Ramazan rallybilen, som du har mulighed for at låne, når du alligevel er. Det her, det er sådan en af de her klassiske Ramazan Rally-biler. Du er selvfølgelig velkommen til at tage din egen med. Har du den med, så giver vi dig også gratis adgang til Tivoli Friheden. Men det er her, at køreren skal sætte sig. Og alle deltagerne, det er både dem, der kører og dem, der skubber, de har selvfølgelig hjælp på. Og det er brødrene, vi har på banen en gang til. Go! Afsted, afsted, afsted! Første 2 sving er klaret. Det går hurtigt! Afsted, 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 afsted! 21 sekunder! Det var 1 sekund fra! Starten er gået, hornet har lyttet, tiden tæller, og nu er det kun frem mod målet. Så følg med. Vi lægger ud her på et fast underlag. Det faste underlag, det gør selvfølgelig, at man som kører har et godt greb i vejen, sådan så man kan styre og reagere hurtigt, samtidig med at motorerne bagved, de kan bruge al den kraft, der overhovedet skal til, for at omsætte det til fremadgang. Her kommer et 90 graders sving, så det gælder faktisk om at bremse ned her. Det er kunsten i sig selv. Og nu, så er det faktisk ud på den første langside. Halvdelen af langsiden, ja, det er fast underlag stadigvæk. Og nu kommer vi ud i det nederdrægtige grus, der hvor man ikke rigtig ved, hvor godt grebet er. Så endnu et skarpt sving rundt. Og her er der stadigvæk grus, der er stor sandsynlighed for at skride ud her. Jeg vil foreslå, at man sætter farten ned og på den måde får godt vejgreb. Det samme kommer så til at gælde her i det her øjeblik. Og nu vil vi rundt i andet sving, hvorefter vi kommer til tredje sving og er i gang med opbygningsstrækningen. Og her, der er målet. Det er her nu det øjeblik, at bilen, du som kører, skubber og alt muligt passerer, og tiden stopper. Er du blandt de bedste? Ja. Så er det op på podiet. Det er her, vi hylder vinderne. Det er her, vi hylder folket. Det er her, man modtager jubelrysterne og ikke mindst pokalerne. Men er du klar til Ramazan Rally i Tivoli Friheden, så kig forbi til og med den 31. juli. Hver dag kl. 13, der starter racet, og du kan være med. Så medbring enten din egen sæbekassebil eller lån en af vores. Der er rige muligheder. Og husk, der er store finaler i løbet af sæsonen. Så kig nærmere ind på friheden.dk. Der er i hvert fald fart og ræs og masser af rejser.